Jeg har skat, det er mig. Nej, jeg tænkte, at jeg ville tage ind og se kampen der på søndag, hvis det var i orden med dig. Tryllefløjten? Biffen eller hvad? Nej, det er musical. Nej, selvfølgelig. Nej, Søren, det tror jeg ved. Selvfølgelig ved det. Ja, det skal vi. Vi skal rigtig hygge os. Jamen, jeg er hjemme lige om lidt. Jeg har købt toiletpapir og bind, som du sagde. Ja, det er de der maxi.